Velkommen til Teknologisk Institut. I dag skal vi teste Spots indbyggede funktion, der hedder Autowalk. En Autowalk er, hvor vi opbygger en rute for robotten, som vi gerne vil have den til at gentage, hvis vi for eksempel skal transportere varer fra A til B, eller vi gerne vil inspicere specifikke punkter på en rute. I dag skal vi have transporteret nogle varer rundt til mine kollegaer. Vi skal have transporteret en pakke, et stykke værktøj og en klud. Så jeg starter missionen her.